Hallo. Så er klokken ved at være 10:30, og jeg vil meget gerne byde jer velkommen til det første indslag her i Krimimessen 2018 i Snedkeriet. Og jeg byder velkommen til Helle Vincent og Jesper Stein, som jo begge to er forfatter, og de vil fortælle om, hvordan det er at være hinandens første kritiker. Værsgo til jer. Tak skal du have. Er vi tændt? Ja. Så er vi tændte. Ja. I 2001, der sad jeg inde på Jyllandspostens redaktion inde på Kongens Nytorv i København og var indlandsjournalist og skrev krimi og retsstof. Og der kom der en ny, ung, meget, meget ung, smuk praktikant ind på redaktionen, som jeg jo ikke dengang vidste, at jeg 10 år senere skulle havne i, hvad skal man sige, en meget intens lille tomands læsegruppe med. Og det var som sagt altså Helle Vincent, som jeg har kendt i alle de år, og som jeg har fulgt, og som jeg med stor glæde, også lidt misundelse, så, at hun debuterede i, var det i 11? 12. I 12? Eller 11. 11. Nej, det var 11. 11, ja, det var nemlig 11. Ja, det var lige præcis. Ja, yes. Ja. Ja. Med sin første roman, som jeg læste lidt af, men sidenhen har vi jo altså læst løbende på hinandens bøger. Og når det her hedder at være hinandens første læser, så er der sådan set en god grund til det, fordi det er ikke sådan, at der er et fast schema for vores forløb, men det har været sådan, kan jeg sige i hvert fald, med, man husker jo bedst den kritik, man har fået på sin egen roman, altså det er det, jeg bedst kan redegøre for. Altså med mine bøger, at jeg både inden jeg sætter mig til at skrive, har et møde med Helle, et relativt langt møde, hvor jeg siger, fortæller hende, hvad det er for, og jeg har som regel også sendt der måske et par kapitler, en synopsis eller 3-4 sider om, hvad jeg forestiller mig, at den her roman skal handle om. Nu er jeg så et relativt planløst menneske, så jeg kan ikke skrive så meget om det på forhånd. Og så mødes vi, og så har vi et sted mellem, nogle gange kun et, men andre gange 2-3 møder undervejs, altså når jeg har skrevet 80 sider og nået et eller andet sted hen, hvor jeg tænker, nu har jeg brug for, at der er nogen, der kigger på det. Og så jo altid til allersidst læser du. Mm. Og det er jeg meget, meget glad for. Og det skal I også være, hvis I læser mine bøger. Det gør dem bedre. Tak, fordi jeg kan vi måske også bare lige sige, at det ville være så utroligt trist, selvom vi læser på hinandens bøger, hvis vi ikke havde nogen, der hverken læste efterfølgende eller sad her og lyttede nu. Vi har snakket lidt om, hvad vi skulle fortælle jer her i dag om det der med at være hinandens læser. Og det vi kommer til at tale om er, hvordan vi gør det. Det har du allerede taget lidt hul på. Hvad det er, der er fedt ved det. Hvad det også nogle gange er, der er hårdt ved det. Og i virkeligheden tænker jeg, at vi måske skulle, nu gik du sådan lidt i gang med det der med, hvordan vi gjorde det. Og jeg kan uddybe og sige, altså vi tager både det der indledningsvise, hvor vi diskuterer plot igennem. Og ellers så foregår det sådan, så når vi så synes, vi har behov for hinanden. Og det er forskelligt, hvor mange gange i løbet af en bog det er. Det kan være, jeg tror det mindste, vi har læst med, det er én gang. Og ellers kan det være, bog, som jeg er ved at færdiggøre nu, har været en stor mundfuld. Der tror jeg, du har læst med en 4 gange eller sådan noget efterhånden. Så der siger man, nu har jeg behov for, at du læser. Og så sender vi det til hinanden. Og Jesper er sådan en, der ikke får læst, hvis han ikke har en rimelig tight deadline. Så han siger, du skal sige, hvad for en dag jeg skal have læst, for ellers får jeg det ikke læst. Så fordi jeg sådan i starten lagde op til sådan, så kan du bare sige, når du er klar. Men det kan man ikke. Ja, præcis. Ikke? Fordi så det bliver han ikke. Men hvis man giver ham en dato, så læser han. Så læser hele natten. Ja, præcis. Og så er det altid, sådan noget med, her kan jeg se, den er krøllet, fordi der kom tvillingerne, og den er, der lå jeg i sengen, så der kan jeg godt se, det er skrevet lidt mærkeligere. Der bliver læst mange steder. Når vi så læser vi, og så forbereder vi os hver især, og så mødes vi typisk hjemme hos Jesper, og går så i gang med at give feedback. Og nogle gange har vi forinden sagt
hvad vi gerne vil have feedback på. Så for eksempel denne her, som jeg sidder med nu, har jeg sagt de to sidste gange, i hvert fald til Jesper, koncentrer dig om plottet og historien. Ikke gå ind i sådan noget med, er sætningerne gode, eller altså ikke nogen detaljer, kun flyder plottet. Forstår man det? Er der nogle steder, hvor det ligesom sådan falder ud? Er der nogle steder, hvor det bliver for langtrukket? Men mest af alt, kan du se historien for dig? Og nogle gange respekterer vi det. Nogle gange gør vi ikke. Jeg kan for eksempel sige, at jeg havde sagt det, da jeg havde skrevet de første 100 sider af Stjålne Liv, som er den bog, jeg senest har udgivet. Der skrev jeg til Jesper, at han skulle kun koncentrere sig om plottet. Og så mødtes vi, og så sagde han, jeg ved godt, du siger, at du gerne vil tale om plottet, men det giver ingen mening. Vi skal tale om karakteren, for der er noget, der ikke fungerer her. Og så sagde jeg, det er fint nok, men jeg vil gerne tale om plottet. Og så sagde Jesper, det er fint nok, men det kommer vi ikke til. Så der må man ligesom sådan, og det viser jo så selvfølgelig, at manden havde ret, og vi fik talt det igennem, som var i karakteren, som i virkeligheden var det, der generede mig i plottet. Sofie Munch havde simpelthen, hun var placeret et forkert sted, og det var derfor, plottet drillede mig, og det var det, han kunne se, at der var noget i karakteren, der ikke passede til den rolle, hun skulle spille, og så løste det begge ting på én gang, ikke? Ja. Ja, og man kan jo sige, måske lyder det mærkeligt for jer, at man ikke også godt, hvis man nu alligevel læser en manus igennem, der falder over et par stavefejl og et forkert komma og nogle lidt ufærdige sætninger, man ikke også godt ligesom også vil have det med. Men sagen er, at på et 500-siders manus, der er så mange stavefejl, og så mange dårlige sætninger på det her tidspunkt, og så meget skidt og lort. Så hvis man satte sig til at rette det, så vil det være helt overvældende. Ja. Altså at skulle forholde sig til side efter side, altså 500 sider, broderet til med røde streger. Sådan er det altså tit. Og det, man vil i den del af processen, hvor Helle og jeg bruger hinanden meget, det er jo, altså, som du siger, plot, ja. Altså, men for mig er det mest, og det passer meget godt med det, du sagde, altså det, vi kalder karakterernes troværdighed. Der er jo nye mennesker i, altså vi kører jo serier, men der er jo nye karakterer i hver bog, og for mig er det for eksempel en stor glæde, men også en stor udfordring at skrive fra en kvindelig synsvinkel. Og det betyder, at og nu er jeg så heldig, at ikke bare Helle, men min redaktør og alle mine testlæsere, de er kvinder. Så jeg føler sådan, at når den har været igennem dem alle sammen, så er jeg ved at være sådan rimelig på god grund. Men hvis jeg kan komme med, fordi vi skal også være ærlige og komme med nogle af de lidt pinlige eksempler. Hvis jeg kan komme med et pinligt eksempel fra min seneste roman, Pappa, så er der er to synsvinkler. Der er Axel Steen, altså min gennemgående figurs hovedfigur, hans synsvinkel. Og så er der Vicky Thomsen, som er en lidt yngre efterforsker i Københavns Politi. Og hun har altså i denne her roman, og på det her tidspunkt, hvor vi møder hende i romanen, menstruation. Og det har jeg fundet ud af, at det er altså noget, mænd de skal passe rigtig meget med at skrive om. Ikke bare fordi de ikke ved det, men fordi det er noget, kvinder faktisk, og mænd, de ikke taler ret meget om det, har nogle meget stærke følelser omkring, hvad man skriver om. Og jeg kan godt stille mig at sige, at i første manusudkast... Jeg bider mig i tungen lige nu. I første manusudkast, der havde hun altså ret meget menstruation. Altså faktisk temmelig meget. Altså temmelig vi kan meget. Sige, det var sådan, så hun, når hun havde rigtig meget menstruation... Så sad hun skævt på stolen, og hun kunne ikke træffe beslutninger. Så efter den var holdt op, der var hun glad for, at nu kunne hun endelig tænke klart igen og passe sit arbejde. Nå ja, men som jeg siger, der skal jo rettes lidt i sådan en manus. Der skal også være noget til folk, så de har noget at rette. Altså hun havde i hvert fald også menstruation 10 steder, og man kan sige rundt omkring i romanen, og man kan sige, du var jo ikke den eneste, der nævnte det. Der var altså også for eksempel en flink marketingchef inde på Politikens Forlag, og der vil jeg bare sige, altså marketingchefer, de plejer ikke at sige noget grimt om en. Hun sagde til mig, ved du hvad, nu siger du bare til hende Vicky der, ikke også sikkert, eller var det en anden, der sagde det. Nu får du bare hende der Vicky sendt ned og købe nogle tamponer, og så holde sin kæft med det menstruation. Jeg ved ikke høre mere om det. Nej, og så det fik sige, vi skåret. Så udtrykte du dig jo ikke, men du var helt klart på linje med det, og der må man jo bare rette ind. Men altså, det hører til de mere kuriøse og ekstreme eksempler. Men jeg bruger det jo meget til, altså inden du læser for eksempel, så siger jeg til dig, jeg vil gerne have, at du er opmærksom på denne her karakter, er han for... altså noget af det, man arbejder meget med i krimier, og som I kender fra dårlige krimier, der er karaktererne helt sort-hvide.
Altså enten er de gode, eller også er de onde, ikke? Og man ved, at hvis de er for gode, så er de i virkeligheden skurken. Sådan er det jo altid, ikke? Det ved I, hvis I har læst mange krimier. Så derfor så arbejder man jo som krimiforfatter meget med, at altså kan jeg sige, for eksempel i mit første udkast, der risikerer jeg tit, at jeg også altså får dem tegnet meget firkantet op. Og så begynder jeg at forsøge at trække altså de gode over på den onde banehalvdel, og de onde for dem kamufleret, hvis det er, de også skal være rigtig onde til sidst, ikke? Så skal de også være lidt flinke undervejs. Og det er sådan noget, jeg altså typisk siger til dig, mener ja. Jeg. Nu kan jeg ikke huske alt, hvad jeg siger, men er det ikke meget det? Nej, men det er og så altså altid plottet, hvordan løser jeg det her? Hvordan får jeg det troværdigt, at han pludselig har den der information? Altså den slags ting. Og der har jeg en anden pointe, som jeg kan huske fra vores samarbejde, altså inden vi overhovedet kommer i manusfasen, du ved, hvor man, det har været helt tilbage med Bye Bye Blackbird, hvor jeg har siddet og stirret på min intrige der, og synes, og dengang, der havde jeg alligevel en nogenlunde fornemmelse af, hvad skulle den her bog handle om. Men der var noget, jeg simpelthen ikke kunne, der kan være sådan nogle ting, der blokerer i ens manus. Når Jens Jessen, han er ansat der, jamen så blokerer det for, at Axel Steen kan dit og dat og dut. Og man kan være helt sniblind over for at løse de der problemstillinger selv. Og der er det jo, altså det er også det, jeg siger til alle debuterende og alle folk, der kommer og spørger, hvis jeg er ude og holde foredrag om at skrive, altså man skal vise sine ting til folk, ikke? Fordi det der så, eller tale med dem om, det er det, der sker. Kan jeg huske, da vi talte sammen, det var, så sagde du, nå, men kan han ikke bare være ansat over i statsadvokaturen? Gud, det kunne han også, ja. Og så løste alt sig. Altså, så banalt var det. Men det var jeg aldrig kommet på selv, ikke? Så. Men og i forhold til det der med at vise ting til folk, det kan vi også lige snakke lidt om, fordi det er sådan noget med i hvert fald med, jeg tror måske også, du gjorde det med Uro, din første. Jeg gjorde i hvert fald med Den Afrikanske Jomfru, som var min første roman, viste den til alle mulige. Altså, jeg gav den til veninder, som jeg synes læste mange bøger, og til min mand, og til søster og sådan noget. Og der synes jeg, det er en meget stor fordel at have, det er godt til sidst, når man ligesom har den bog, man synes, der er ved at være der, så er det rigtig godt at give den til nogen, der ligesom bare godt kan lide at læse bøger. Men undervejs synes jeg, at det er en kæmpe hjælp og vigtigt, i stedet for at vise det til sådan en som Jesper, eller hvis man ikke har Jesper, så en, der er vant til at give feedback, fordi den måde, vi læser manuskripterne på, er ud over det der med, hvad driller i plottet, altså så læser vi meget efter potentiale. Vi læser efter, hvad kan det her blive til? Hvor er det interessante? Så vi går ikke så meget op i, hun er dum. Jeg tror, vi kunne aldrig finde på at sige til hinanden, det er en god bog, eller det er en dårlig bog. Først til sidst, ikke? Så, jo, okay, men det skulle virkelig være grælt, før vi bare sagde, at det er en dårlig bog, ikke? Man kan sige, det er altså, ikke det handler om overhovedet, vel? Og det handler ikke om, hvad kan jeg lide? Det handler ikke om, at jeg kan faktisk bedre lide krimier uden politimænd på Nørrebro, eller sådan noget. Det handler om, hvad der fungerer. Ærlige, jeg synes, det kan godt være ærligt at sige, at den type bøger, jeg skriver, det er ikke dem, der ligger først på dit natbord og vice versa. Ja. Den type krimier eller spændingsbøger, du skriver, det er heller ikke den hvad skal man sige, del af genren, som jeg først vil vælge naturligt til. Men det betragter jeg som en kæmpe fordel, at der er så stor forskel. Altså, jeg tror ikke, jeg vil kunne sidde og have en krimi-skrive-læsegruppe med Jacob Melander og Michael Katz Krefeldt. Fordi så vil vi jo komme op og skændes om, hvem der ejede den der gade i København. Og, og det var der ikke i hvert fald ikke, Ravn eller den anden der, det er Axel Steens gade, det er der, han bor, kan I lige flytte jeres stille et andet sted. Altså, det handler om at have noget, som man ikke nødvendigvis kan spejle sig i, men hvor man kan se, synes jeg, og også føler sig fri til at se, føler, at der er nogle aktier, man har nogle aktier i det. Og jeg synes, at når jeg ser dine karakterer, så er jeg helt frisat til at sige, jamen, den del af hendes liv, eller den konflikt, der ligger der i med faren og alkoholen der, ikke? Det er super dynamisk og super spændende, men det der, det synes jeg, du skal... Og det er jo meget sådan noget, uanset om det er ens egen genre, så kan man mærke, om det rammer. Altså, så kan man bare mærke det på en eller anden måde. Og det er sådan, uden at jeg præcis kan sige det, hvordan, men så kan man simpelthen mærke, er jeg fanget, eller mister jeg interessen? Ja. Og det er det, altså, vi lytter meget efter, vil jeg sige. Og så tænker jeg lige til det, du siger, det der med, at hvis du nu sad sammen med Melander og Katz, at det er noget, som jeg nogle gange bliver spurgt om, hvis jeg fortæller, at jeg læser sammen med Jesper, eller jeg har også en anden skrive.
gruppe, som jeg er utro med, at det der med, er I ikke bange for, at I stjæler hinandens idéer? Eller er du ikke bange for, at de giver dig dårlig feedback, sådan så din bog bliver dårlig? Fordi vi er konkurrenter, ikke? Sådan så de køber Jespers bog i stedet for min, hvis han nu siger et eller andet sådan snedig dårligt. Og for det første, så tror jeg, det er vildt svært at give sådan virkelig... Altså, hvis, det, jeg kan ikke se, hvordan man kunne få virkelig dårlig feedback og ikke ville opdage det. Altså, så fortjener man måske ikke at udgive en bog. Hvis man havde lavet noget virkelig lort, ikke også, at der var nogen, der sagde, det er bare ja. Det er høj klasse. Ja, ja, okay. Det er rigtigt. Men så kan man jo finde ud af alle de andre læsere, man har. Det, jeg sidder min redaktør dernede, så er det, det vil hun i hvert fald ikke sige. Nej. Så kan man finde ud af, at den der, der har givet en råd, jamen, hende kan man vist ikke rigtig bruge til noget mere. Så og i forhold til det der med at stjæle idéer, altså, der tror jeg, der er det faktisk en fordel, det med, at vi skriver lidt i hver sin, at jeg ikke er over i politigenren, jeg mere er i det, sådan, det politiske, fordi det er bare ikke oplagt. Altså, det er bare ikke oplagt at stjæle hinandens idéer. Heller ikke at komme til det, som man jo også nogle gange kan komme til. Det er jo det, der nogle gange sker i bogverdenen. Altså, det ikke er sådan en, jeg har stjålet din idé med vilje, men man læser noget så mange gange, som man til sidst tror, at det er, at man selv har fundet på det. Ikke? Lidt ligesom de der historier, nogle ægtefolk har fortalt, og så tror den anden også, at de var der, fordi de har hørt den så mange gange. det vil jeg sige, det er en fordel ikke at have det. Og i forhold til det med at have noget, som den anden ikke har, altså der kan jeg sige, for mig er det en kæmpe hjælp at have en som Jesper, der har så godt styr på genren. Altså Jesper har været litteraturjournalist og læst dansk og sådan har meget genre kendskab, kan vi sige. Og ved, når spændingsromaner plejer, der er konventionerne typisk, er det sådan og sådan, og krimier typisk sådan og sådan, og så ikke så meget, når jeg skal bygge bogen op, men hvis vi engang imellem skal analysere, hvis der er noget, der ikke fungerer, der synes jeg, der kan jeg virkelig nyde godt af den der, nej, men jeg tror måske, issueet er, at man i en spændingsroman, der forventer man sådan og sådan, så derfor, det er derfor, du synes, det her er mærkeligt. Og den der sådan brede indsigt, den er guld værd. Ja, og jeg vil sige, altså det er i virkeligheden en meget kølig analytisk og teknisk affære, når vi mødes. Ja. Der er ikke mange følelser involveret. Altså man er altid lidt ked af det bagefter, fordi at der er kommet så meget kritik, og man skal nu til at forholde sig til at skrive det om, og man ved godt at egentlig, når man kommer til mødet, at det er noget lort, det man har med, og man får en masse smæk, men man håber jo altid, at den her ene gang, at man har afleveret en bog, og så er der man... den er lige skabet makker. Det er rigtigt. Det er sådan, man møder op hver gang, håbefuld. Det sker desværre ikke for nogen af os. Der findes jo forfatter, der afleverer færdige romaner, jeg ved ikke, hvordan det lykkes for dem. Men altså... Men det er jo interessant, altså det der med, at altså hvad er det, man gør? Ja, for det første, så giver man ikke nogen værdidomme af, om noget det er lækkert eller skønt, eller om man kan lide personerne, som du sagde før. Ikke? Det er helt ligegyldigt. Nej, man ser på, om det fungerer. Er personerne troværdige? Holder plottet? Er der nogle steder, hvor man begynder at kede sig? Det er der jo altså, hvis I læser mange krimier, så... Altså, jeg nævner ikke nogen navne, men indimellem er der jo nogen, der tager sig en lille morfar over 50 sider, og der kan ikke ske noget. Og det kan være ret kedeligt i en genre, hvor man jo som læser af god grund kan forvente, at her er tempoet, altså her holder man et relativt højt tempo. Her kan jeg for eksempel indskyde, den tror jeg, vi har, altså jeg laver meget research, og jeg kan godt lide at tage fat i virkeligheden, den politiske virkelighed, international politik, hvilket er godt som en grobund, men jeg tror, i stort set hvert manuskript har du sagt noget lignende, nu er det jo ikke en fagbog om Kenyas lovgivning. Nej. Nu ville man jo nok købe en bog om Grønlands råstoffer, hvis det var det, man ville læse om. Ja. Og her i den sidste, der havde jeg sådan en scene, som jeg selv synes var sjov, med sådan noget med privatskole versus folkeskole, en samtale, hvor Jesper var sådan, det der, det får du 10 linjer til. De der to sider, de skal ud, du får 10 linjer max. Og det er jo nogle gange, hvis der er noget, man ligesom selv enten synes, man selv har fundet på noget, der er utroligt sjovt, eller bare vigtigt, som det tit bliver for mig, så er det vildt godt at have en, der kan holde fokus på, det kan godt være, at du synes, det er vigtigt, og det er det også, men det er kun, altså, men det skal jo skrives, så man er fanget. Ikke? Og hvis folk ikke nødvendigvis synes, det der emne er spændende, så må det ud. Der er du god til at...
Ja, og det se. Er du også, der er du sgu også ret brutal, må jeg sige. Ja, ja, jo, jo, men det er nemmere at være brutal på andres vegne. Jamen, det er super godt, fordi det er jo lidt, det tænker jeg, altså det tror jeg næsten gælder for alle forfattere, det er meget, det må være meget sjældent, at en redaktør har fået et manus og sagt, jamen, hov, der mangler jo alt muligt her. Altså, det der er tendensen er jo, at der er alt for meget, og jeg er selv meget slem, altså jeg er sådan en type, der skriver sådan, så jeg vil, altså, jeg skal være helt sikker på, at I ikke har misset pointen. Og det vil sige, at den står mejslet i altså bagtasten store bogstaver til sidst, ikke også, ikke? Og der er Helle jo den første, som regel læser og siger, ja, vi skal lige de sidste fire linjer. Det er rigtigt. Jeg tror faktisk, jeg siger til dig altid, tag lige de sidste fire linjer af hvert kapitel af. Så kommer min redaktør og siger, vi tager lige den sidste side. Og på den måde så skrubber det ind fra en 600 til en 400 side ret hurtigt. Nej, men altså, nej, en anden ting, jeg vil sige, det er undervejs i den der sådan kølige deducering af, hvad fungerer, hvad fungerer ikke i romanen. Der ser man også meget på, hvad fungerer følelsesmæssigt. Altså, fordi noget af det, jeg i hvert fald går meget op i med mine bøger, det er, at jeg vil gerne røre jer. Altså, og det skal være på en grim eller dårlig måde. Altså, I skal blive ked af det, eller I skal i hvert fald få nogle følelser for mine personer. Og når det ikke går dem godt, så skal I jo på en eller anden måde lide med dem. Og der sidder man også altså helt køligt og siger, nå, men hvornår skal vi lige slå en af hans familiemedlemmer ihjel, eller nej, men altså, hvornår skal vi lige, altså her er noget, her er det bare plot, altså hvis I forestiller jer en kriminalroman, hvor man er sådan lidt, altså som måske er skidespændende og en vanvittig interessant intrige og fuld tempo på, men hvor altså man ikke rigtig føler noget for personerne, den kommer man jo ikke til at læse med, altså det er jo helt ligegyldigt. Og derfor er det afgørende, at man både investerer i personerne, og det kan man jo kun, hvis der også er noget af, hvad skal jeg sige, af vrangsiden, livets vrangside. Altså, lykkelige folk er utrolig uinteressante. Mm. Så derfor så vil jeg sige, der arbejder vi også meget med det der undervejs i sådan en manus, at finde ud af, om her mangler simpelthen, her kan jeg ikke mærke ham, eller her kan jeg ikke mærke hende, eller hun er for ligegyldig her. Men det er rigtigt, og man kan blive, altså jeg kan huske, da vi mødtes her sidst, det er ikke så længe siden, nogle uger siden, hvor Jesper jeg har nogle kapitler med sådan en figur, der går igennem, og han sagde, jeg får simpelthen så ondt i maven, når jeg læser de der kapitler, det gør så ondt at læse dem. Altså så bliver jeg sådan helt, yes! Det er virkelig sådan et kvalitetsstempel, hvis man kan give den anden ondt i maven. Ja. Jeg tænkte på, at vi lige, der er ikke så lang tid tilbage, men måske lige skulle komme lidt ind på det med, at det også nogle gange kan være, især i starten, være en udfordring at give hinanden feedback. Jeg kan i hvert fald, jeg kan sige, da jeg skulle give Jesper feedback på hans første bog, der var jeg mega nervøs. Fordi der havde vi ikke fået etableret det her sådan, samarbejde endnu. Vi kendte hinanden og var venner, men vi havde aldrig mødtes om noget, han havde skrevet i bog. Og jeg vidste, hvor meget det betød for ham. Og det der med at skulle altså sige sådan grundlæggende, jeg får ondt i maven. Ja. men samtidig, at der var noget, som jeg synes kunne gøres bedre. At der kan jeg huske, at jeg sådan sagde til min mand aften inden, sådan, altså, jeg blev nødt til at sige det til ham, fordi det skal man jo. Men det har jeg faktisk, det var jeg sgu rimelig nervøs over. Ja, det er sådan en rampe, man skal ud over, og ligesom også kunne se, at den anden kan tage det, for at man kan fortsætte i den her form for samarbejde. Ja. Altså, jeg husker det meget tydeligt, de der, jeg arbejdede inde på Rådhuspladsen dengang, og der ligger sådan en vietnamesisk restaurant over i et hotel, der hedder Lille. Der er vel 200 meter derovre, jeg kan godt huske de der 200 meter, der jeg skulle mødes med dig derovre, og havde mit manus med, som, det var jo selvfølgelig stort og tykt, men altså, jeg følte, det vejede 100 kilo, da jeg bare var derovre. Og vi var jo, vi kendte jo hinanden tilbage fra Jyllandsposten, og vi var vant til at give hinanden kritik på avisartikler, ikke? Så man tænkte, nej, det skal nok gå der, men altså, der må jeg bare sige, for helvede da, altså, det er virkelig noget andet, ikke? Og det er jo en slags hjerteblod, og specielt, når man ikke er i træning, altså med sin første roman der, det er meget følsomt, hvad folk de siger, og jo, fordi man jo selv synes, at man har lavet en skide god bog og nogle utrolig fede karakterer, ikke også? Ikke? Og når der så kommer nogen, der siger, mand der, jeg synes sgu, han skal ud. Jamen, Axel Steen? Ja. Ej, det var da heldigvis ikke, du sagde. Den havde været svær at hive op af grunden, vil jeg sige. Så jeg
er faldet i. Men altså, det betyder rigtig meget. Det, men jeg vil så til gengæld sige, at jeg har altså med mine første bøger prøvet mange forskellige kritikere, altså at sige, inden den kommer til forlaget, og kasseret rigtig mange, og der er så tre, jeg holder fast i, og du er jo den ene. Og det er, altså, der er jo nogle helt klare råd, man kan give. Altså punkt 1, det er, man skal aldrig vise sin roman til en, der har samme drømme, som man selv har, eller måske altså har samme ambition, men som ikke har udlevet den endnu, man så må sige. Det kommer der noget rigtig skidt ud af tit. Så der har vi jo ramt hinanden på et eller andet, synes jeg. Det er rigtigt, på et godt tidspunkt. Super godt tidspunkt, fordi at vi har haft et forløb, der, ja, du har jo været en bog foran de første par år. Men så har du været en pris foran, ja, ikke? Ja. Så kan vi... ja, men så synes jeg, så handler det jo om, altså virkelig, at få nogle medlæsere, som man er trygge ved, men som man også ved, altså ikke pakker noget ind, og ikke siger, ikke vil være flink ved en, vel? Mm. Ja, skånselsløst ærlig. Selvfølgelig også kan finde ud af at give en et kram og et skulderklap, når man er ved at blive tynget til jorden af røde streger. Men, altså, ja. Men det kan man jo også godt sige indledningsvis. Altså det der med, lige nu, giv mig alt, hvad du har af hård kritik, hvis man er sådan rimelig sikker på sig selv og manuskriptet, eller lige nu, der er jeg lige ved at tage tråden, området og det hele. Kan du ikke læse det her og se, om der er noget godt overhovedet? Man kan sige, man kan godt, på den måde kan man jo godt bede om det. Ja, er det ikke sådan... Jo, og jeg vil sige, altså afslutningsvis, nu har du ikke læst noget af min nye bog, og det har jeg nærmest heller ikke selv. men nu har jeg jo læst din næste bog nogle gange, jeg tror kun det er tre gange. Nå, det går Never mind. Altså, og der kan man jo virkelig se, altså... hvor voldsom udviklingen er, altså hvor meget der sker hver gang, og og jo også det der med, når man går fra en kritik, så er det tit sådan lidt, og som jeg også må sige, det er i virkelig ekstrem grad tit er, når jeg har det første møde med min redaktør, så er man altså sådan lidt, nej, det gider jeg sgu ikke det her, altså skal jeg virkelig ændre så meget. Men lige så snart man kommer i gang med det, så viser det sig, at det er ikke så slemt alligevel, ikke? Det er til at arbejde sig igennem det, og det er også den oplevelse, jeg har haft. Altså, lidt tynget, lidt træt af det. Især dengang, hvor vi mødtes om pappa lige inden deadline. Der var du lidt træt af det. Ja, der var jeg nærmest lidt ubehagelig, tror jeg. Ja. Det glemmer vi. Den tager vi ud. Ja. Og det er jo også, altså det vil sige, det er en fordel ved at blive mere erfaren. Både erfaren i samarbejdet og erfaren for sig selv. Det der med, at jeg ved jo, nu har jeg set Jespers manuskripter så mange gange, så jeg ved, hvor meget, altså hvor gode de bliver i forhold til udgangspunktet, hvor meget han kan løfte. Ja, hvor gode de kan blive i forhold til det, du læser. Ja. Og jeg ved med mig selv, altså hvor den første, når jeg fik kritik, så vidste jeg jo ikke, om jeg kunne gøre det bedre. Fordi jeg havde jo ikke prøvet det. Så det var sådan lidt, altså så er det meget sårbart, hvis man ikke ved, om man kan løfte opgaven og få kritik. Hvor nu, så kan det godt være, at jeg bliver irriteret over kritik en gang imellem. Men jeg har en fornemmelse af, at okay, så må jeg bare lige op på hesten igen. Ikke? Jeg ved, jeg kan løfte det, fordi det har jeg gjort før. Og det giver også en sikkerhed i forhold til at turde give kritik. Ikke? Altså der er ikke noget, jeg tænker, du ikke kan. Så det kan man jo bare sige. Skal vi ikke slutte med den? Jo, jeg gør det. Tak.